Denne screencast omhandler pH-skalaen. Som vi ved, så afhænger pH-værdien af koncentrationen af oxoniumioner. Har vi for eksempel en høj koncentration af oxoniumioner, som vi ser i det her tilfælde, hvor koncentrationen er større end 10⁻⁷ molær, så har vi en sur opløsning. Har vi, at koncentrationen af oxoniumioner er lige præcis lige med 10⁻⁷ molær, så har vi en neutral opløsning. Og at koncentrationen af oxoniumioner mindre end 10⁻⁷ molær, så har vi en basisk opløsning. pH-værdien den er givet ved minus logaritmen til stofmængdekoncentrationen af oxoniumioner. Som vi ser heroppe på den her skala, så har vi altså, at ved pH-værdien 7, der har vi en koncentration af oxoniumioner på 10⁻⁷ molær, og det er der, hvor vi siger, at surhedsgraden eller pH-værdien, den er neutral. Går vi til mere sure miljøer, som vi ser her længere ned ad skalaen, så er pH-værdien altså under 7, og det betyder, at stofmængdekoncentrationen af oxoniumionen, den stiger. Kommer vi op på en stofmængdekoncentration på 1 molær, så har vi en pH-værdi på 0. Går vi til en stofmængdekoncentration på 10⁻⁴ molær af oxoniumioner, så er pH-værdien 14. Nedenunder der er der tegnet en skala, der viser koncentrationen af hydroxidioner relateret til pH-værdien. Og den skal vi til at se på lige om lidt. Det der er vigtigt, det er, at når vi ser på definitionen af pH-værdi, så er den altså defineret som minus logaritmen til oxoniumionkoncentrationen. Og pH-værdien den er defineret ud fra den her aktuelle koncentration. Og man kan derfor ikke tale om et stofs pH-værdi, men kun om en opløsnings pH-værdi. Et stof kan være en syre eller en base, men en opløsning kan være sur eller basisk. Det er væsentligt. Ser vi på pH, pOH og pKv, så er der en række definitioner for disse. pH den er defineret som minus logaritmen til oxoniumionkoncentrationen, pOH er defineret som minus logaritmen til hydroxidionkoncentrationen, og pKv er defineret som minus logaritmen til den her ligevægtskonstant for vands autohydronolyse. Det vi kan se, der er fælles for de her tre definitioner, det er, at P i alle tre tilfælde betyder minus logaritmen. Og det er helt generelt, at når man sætter P foran en størrelse, så skal man tage logaritmen til denne størrelse, og så skal man skifte fortegn på det hele efterfølgende. Stofmængdekoncentration af oxoniumioner gange stofmængdekoncentration af hydroxidioner giver den her KV, som er ligevægtskonstanten for vands autohydronolyse, altså vands reaktion med sig selv. Tager vi logaritmen på begge sider, så kommer der til at stå logaritmen af oxoniumionkoncentrationen gange hydroxidionkoncentrationen, som er lige med logaritmen af KV. Så udnytter vi en logaritmeregneregel, der siger, at hvis vi har logaritmen af et produkt, så må vi dele det op i 2 led og lægge de 2 led sammen. Så vi får altså, at logaritmen til oxoniumionkoncentrationen, den kan vi lægge sammen med logaritmen til hydroxidionkoncentrationen, og stadigvæk giver det logaritmen til KV. For at vi ender ud med de her P foran, som vi jo ønskede, og som vi så på foregående slide, så skulle vi vende fortegnet. Og det gør vi her, så vi sætter minus ind på begge sider. Vi ganger begge sider igennem med minus 1. Så kommer vi til at have minus logaritmen til oxoniumionkoncentration, minus logaritmen til hydroxidionskoncentration, giver minus logaritmen til KV. Og så, hvis vi så udnytter de her definitioner, som vi præsenterede før, så kommer man til at hedde pH plus pOH, det giver pKv. Det vil sige, at de ting, vi har gjort, det er først og fremmest, så har vi taget logaritmen på begge sider i første skridt. Næste skridt, der har vi benyttet de her logaritmeregneregler, der siger, at logaritmen til et produkt svarer til logaritmen af de 2 led lagt sammen. Det næste, der har vi ganget med minus 1 på begge sider, og endelig så har vi indsat definitionerne. Befinder vi os ved en temperatur på 25 grader, så er pKv lige med 14, fordi at vi ved, at koncentrationen af oxoniumion og koncentrationen af hydroxid, de 2 koncentrationer gange sammen, de giver 10⁻⁴ molær i anden. Og det betyder, at pH plus pOH, den ved 25 grader, altid giver 14. Det vil også sige, at hvis vi kender den ene af den, hvis vi for eksempel kender pH-værdien af en opløsning, så kan vi finde ud af, hvad pOH-værdien er, hvis der vi er ved 25 grader, fordi det kommer til at være de 14 minus den værdi, vi kender. Til sidst så vender vi tilbage til den her skala, som vi startede ud med at se på i den her screencast. Og det vi ser, det er, at vi ser en sammenhæng mellem koncentrationen af oxoniumioner og koncentrationen af hydroxidioner. Og det vi ser, det er, at de to til sammen giver en pH-værdi på 14. Så har vi en lav koncentration af oxoniumioner,
så har vi tilsvarende en høj koncentration af hydroxidioner, og går vi i den modsatte ende, så har vi en lav koncentration af hydroxidioner, men en høj koncentration af oxoniumioner. Tager vi minuslogaritmen til begge de her koncentrationer, så vil vi altid ende ud med den totale værdi på 14.